Godmorgen. Nå, det er vel tiden, at øh, vi vil kigge lidt ind i kanalen her. Jeg vil være helt ærlig i dagens udsendelse og fortælle dig, hvorfor at, øh, The Morning Show rent faktisk er startet. Lad os komme i gang. Hej og velkommen til udsendelsen her. I dag er den en lille bitte smule anderledes, end den plejer at være. Det er jo sådan, at jeg normalt her på kanalen handler omkring om business og marketing hacks, altså hvordan man kan drive en webshop og rent faktisk få den til at vokse. Det er faldet en hel masse mennesker for brystet, og jeg kunne godt tænke mig at forklare, hvorfor at jeg rent faktisk har lavet. The Morning Show med Jakob Blæsbjerg, og hvorfor er det business og marketing hacks til netop webshops, jeg kaster mig over. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Velkommen tilbage til kanalen her. Se, hvis du har været på kanalen før, og du har set et program eller to øh, af dem, jeg har liggende på, på min kanal her, The Morning Show, så er min normale parole her at spørge, om du har lyst til at abonnere på kanalen. Og den måde, jeg gør det på, det er at sige velkommen tilbage til showet. Mit navn er Blæsbjerg. Kunne du godt tænke dig at få lidt flere business- og marketing hacks til at vækste din webshop, så klik lige på abonnere hernede under, så vil du også modtage shows i fremtiden. Det har jeg sagt rigtig mange gange, en af årsagerne til, at jeg gør det, det er, at for at kunne, øh, kunne, få kanalen her til at køre rundt, så er målet at komme op på 1.000 subscribers, altså 1.000 abonnenter. Det er rigtig, rigtig mange. Men for at nå derhen, så bliver man nødt til at spørge, og hvis du har lyst til at se det, jamen så er du velkommen til at trykke på abonnere hernede. Hvorfor gør jeg så alt det her? Er der penge i det? Er der, øh, hvorfor, hvorfor skal jeg sidde her morgen, morgen efter morgen? I det? Jeg har, jeg har fået skudt i skoene, at det er ananas i egen juice. Ja, det bliver det jo meget hurtigt. Det er de færreste, jeg kan få til at dukke op her klokken i dag. Der bliver det så lidt sent i dag, da klokken sådan set allerede halv syv. Fordi jeg lige har optaget et andet program. Men det der er pointen i det, det er, at jeg har sådan set ikke kun for min egen skyld. Jeg har lige så meget for din skyld og for de masser af andre mennesker, som er ved at drive en webshop. Måske er man i en opstartsfase. Måske er man super rutineret. Måske vil man bare gerne have lidt inspiration. Der kan være forskellige årsager til, at man kigger på kanalen her. Men det, det ligesom handler om her, det der er formålet med den her kanal, det er at dele viden på alle niveauer. Og så er jeg godt klar over, at jeg deler mine video rigtig meget, både på Twitter, på LinkedIn, på Pinterest, på Facebook. Rigtig mange Facebook-grupper deler jeg af dem. Grunden til at gøre det, det er, at kanalen stadigvæk er relativt lille. Hvis en kanal skal vækste, så bliver man nødt til at lave noget markedsføring for den, og så bliver det meget hurtigt delt rundt på alle de her sociale medier. Det skal du da også gøre, hvis du sidder og har en, en webshop det kan jo ikke nytte noget, at man sidder og har lavet en webshop, og så vil man ikke fortælle om den, fordi at der er nogen, der synes, at øh, det er spam, eller det måske er måske ananas egen juice, eller nogen, der bliver lidt fornærmet, eller Ej, det vidste jeg godt i forvejen, du bidrager ikke værdi her i gruppen, og alle de her ting. Og nøj, hvor hører jeg det rigtig meget. Men det er så altså også hører, og det er jeg rigtig glad for, og det er mega fedt. Det er, når folk de skriver tilbage og siger, det var da egentlig rigtigt, det der med Pinterest. Det har jeg egentlig aldrig tænkt over. Der kunne jeg rent faktisk gå ud og fange min målgruppe. Og det bedste ved det er, at det var billigt. Hmm. Så det er det, der får mig til ligesom at fortsætte. Det er min motivation for at køre på med de her udsendelser her. Så der er sådan set årsagen til, at de tip, der er her, de er letbenede. Det er nemlig ikke svært. Online markedsføring er ikke svært. Det, der egentlig handler om online markedsføring, det er jo at få bragt sin viden af stedet derude. Få skudt sin passion af sted. I den maks og det kan man gøre på rigtig mange nemme måder. Man kunne bruge øh, e-mail-marketing. Jeg snakker rigtig meget om e-mail-marketing. Jeg får også at vide nogle gange, ja, men altså øh, de der tips og sådan noget, for svære er de og sådan nogle ting. Ja, nogle af dem er svære, nogle af dem er lettere. Hvis man kører dem alle sammen igennem, så ender man ud i en situation, hvor man er fri for at bruge de her digitale byråer til at starte sin virksomhed op. Og i sidste ende er det, det der er målet. Det er det, der er mit formål med det her det er at give dig en mulighed for at virkelig at give den gas med din webshop, eller med din, eller, eller med din blog, så længe det er noget, der ligger online. Jeg tjener ingen penge på det. Det, jeg tjener penge på, det er de reklamer, jeg eventuelt vil få ind, når der er en op på 1000 subscribers. Det er derfor, jeg spørger efter de her 1000 subscribers hver eneste gang. Så får jeg ved, at vide, det, er jo, det, er jo ikke, det er jo ikke rigtigt alt det, du siger, og er erfaringer, som jeg har fået igennem arbejde med rigtig mange ting, og man kan ikke være enig om alting. Man kan ikke være enig om online medier, hvordan man skal gøre det. Nogen har en holdning på den ene måde, nogen har en holdning på den anden måde. Jeg ved, at de tip, jeg kommer med her på kanalen, de gennemprøver, og det fungerer. Så det kan roligt kaste dig ud i det. Og så er der nogen, der sidder og tænker, ah, men det er, jo ikke, det er jo ikke min holdning. Nej, og fred det være med det. Lad os da få nogle forskellige holdninger, for diskuteret emnerne. Jeg elsker, når der kommer en kommentar eller to, ned under de videoer, jeg laver, for det er med til at fordre, at vi alle sammen får en vidensdeling og faktisk får noget mere ud af det. Så jeg er her altså, fordi jeg gerne vil hjælpe. Jeg har også, fordi reklamerne betaler min kanal, og det gør de først, når der er de her 1000 abonnenter. Så jeg er ikke spor bange for at spørge, om du nu også har lyst til at klikke på abonnere Hedende under, så vil du nemlig også få business og marketing hacks i fremtiden. Det er bare en lille opsang om, hvorfor jeg vælger at lave en YouTube-kanal, og hvad den i virkeligheden indeholder. Måske kan du bruge det til noget. Måske kan du ikke bruge det til noget. Min motivation er at hjælpe dig til, at du kommer videre med din webshop, og jeg gør det, fordi jeg synes, det er skægt. Det var faktisk alt, hvad jeg havde på hjertet herfra. Vi snakkes ved en anden gang. Hej.